Halløj folkens. Jeg skal spille Survival Guides for første videoen på YouTube. Jeg håber ikke hele videoen. Så jeg står lige her i lobbyen. Jeg fik lige et par kills efter jeg døde. Det var lidt dårligt game, men nu ved jeg bare. Men jeg pauser lige videoen, og så skal jeg nok starte, når det begynder. Vi ses. Og så er vi tilbage. Okay, survival gamesen begynder. Lad mig se. Lige om lidt. Bare et minut der. Hvis jeg gerne vil have den her server, så skal jeg nok lægge et, eller skrive IP'en. Nå. Nu begynder vi. Der er 5 sekunder. We are 3, 2, 1, beginning. Jo. Okay. Det er plat. Okay, jeg skal lige hurtigt. Og så er jeg vidt, og det er første gang, jeg spiller den her. Den er meget god, selvom når det starter. Hvor længe er det, skal det der noget? Det bliver man sikkert. For helvede. Jeg fik lort. Oh my god, jeg lægger med. Og sådan der. Au, for helvede. Ja, det døde jeg, desværre.